starte i et team med 2 danske ungdomsledere og 2 konkurrenske ungdomsledere. Så har vi vores projektleder Katrine. Derudover så har vi også en ledergruppe her på Emanuel, det består af Katrines mand Bent og José Carla, som er tidligere ungdomsleder her fra Honduras, og Alexander. Miniprojekter, hvor vi går ud og laver aktiviteter uden for Emanuel for at hjælpe de fattige i det område, hvor Emanuel ligger. La gente al despertar, tu esperanza encuentran, dejando atrás. At se unge mennesker, som selv kommer fra baggrund, hvor de ikke har haft noget som helst, gå ud og række ud til mennesker, der har endnu mindre, eller har haft det samme, som de havde, før de kom hertil. Det er utroligt stort, og det gør mig stolt at se, hvordan at de virkelig bare demonstrerer Guds kærlighed for mennesker, der har meget mindre end de selv. Cambiando, puedo escuchar la gente al despertar, tu esperanza encuentran, dejando atrás lo viejo, me acerco a ti, venga tu reino, Dios, te ofrezco mi amor. Med de unge har vi workshops, og vi har livestreamstræning. Her der inviterer vi både unge udefra og unge inden for Emanuel. Para exaltar a Jesús Cristo. De lo que nadie pudo dar, no importa más lo que digan, libre soy. Mirando a lo alto, a una voz, clamamos juntos nuestra pasión. De får en forståelse af, hvordan realiteten ser ud uden for Emanuel. Vi lærer de unge at få en forståelse for realiteterne på penge, hvordan man håndterer sin økonomi, hvordan man er ung og håndterer sex, hvordan man håndterer stoffer. Det er en kæmpe fordel for dem at lære herinde. Med de unge har vi noget, som hedder Vida Dulce. Der mødes de med unge fra andre børnehjem. Her er de blandt andet muligheden for at få sig et godt netværk og forberede sig bedst muligt på livet udenfor. Hver mandag der har vi ungdomsmøde med pigerne fra ungdomsgruppen, og torsdag der mødes drengene med de mandlige ledere. En gang imellem har vi også fælles ungdomsmøder, som er mere som en ungdomsgudstjeneste. Wansa er et søndagsskoleprogram, som vi har spredt ud på 3 dage i løbet af en uge, som de unge skal være ledere for. Cirka 70 drenge og 70 piger. Her lærer de unge at påtage sig et ansvar og vokse som ledere. Min tro er meget mere levende. Jeg har lært at stole meget mere på Gud. Stole på, at han nok skal sørge for, at de ting, han ønsker, skal ske, de også sker. En kæmpe velsignelse at være her på Emanuel og få lov til at opleve de unge og opleve dem vokse. Jeg ser udvikle sig i takt med alt det, som vi laver sammen. Og det har givet mig et fantastisk perspektiv at se de unge, som har været igennem forfærdelige ting. Stå og prise Gud og takke ham for hans kærlighed og for. Det har været en rigtig stor inspiration for mig.